velkommen til den her video. Og i dag vil vi spille Animals Capture the Flag. I har måske gjort det her før, og I opdager måske, det er mig, men Maja er her også. Det er, hvad hører din YouTube-kanal nu? Marie 1, 2, 3. Marie 1, 2, 3, som er her. Og Maja. Og så er der Maja og Purple. Maja og Purple på min kanal. Derfor vil jeg flere længere så gå ind på min kanal. Ja, og hvis du er en OG, så ved du godt, at vi har lavet en før. Og vi er den samme slags. Og jeg har lavet mange med det her, og både med kusiner og vinger. Så vi begynder. Vores video er lidt længere. Vi har helt rundt i den her. Ja, men lige før, så... Okay, jeg har fag. Jeg kæmper. Der starter sted. Gugu gaga. Som I kan se. Og den har rød. Den har rød 2 point. Der er en oppe på tag. Der er en bil, jeg dæber ting. Der er den her bil. Jeg har flaget. Jeg får ikke. Dæb hende. Undskyld, jeg synger den her så meget, den var så god. Jeg faldt. Jeg gør efter hende. Jeg var ikke for tæt på. De fører. Vi kan attack fag 4 gange. Den her krokodille, den er så åndssvagt. Den hopper. Hallo, den er seriøst et. Hallo, jeg nåede lige at redde den. Det var sådan her tæt på. Nej, den var så tæt på at røre. Og så der er ikke engang en bi, som har fag. Jeg dæber den. Jeg har flaget. Heldigvis er der ikke nogen efter mig, så... Sådan der. Blue flag. Red team's flag. Hallo, de her to. Ja, vi skal... Jeg køber traps. Passer caps. Der er 2, som også laver den og med. Jeg tror, jeg er 2, der tager sammen, ligesom vi gør. Jeg tager fag, okay? Jeg tager fag min fjerde gang. Det er sådan en åndssvagt. En anden, der spiller som sig selv, og den er virkelig træls. Den hedder Neo. Neo, hvis du er derude, så stop. Det er træls. Virkelig træls. Nej, jeg døde til en eller anden alligator. Jeg har fag. Kom nu, de har 33. Det er sådan en åndssvagt bil, det har det. Ja, den er magt. Den har jeg jagtet mange gange. Den hedder Cookies. Hallo, der er en tank! Nej, jeg står... Jeg så... Dæb hende der. Nej, jeg døde ikke. Hun mange kun at bygge 1 gang. Nej, det er så lang tid. Vi er kun 8 minutter tilbage. Jeg jagter den der åndssvage ting. Sådan en åndssvage el. Nej, jeg døde. Jeg prøvede bare at redde den slag. Vi er 41, det er 46. Vi skal virkelig gøre noget. Ej, hvordan går han gav sovs over Heidi i mit liv? Kan jeg bruge den her til hele med? Jeg har fag, okay? Jeg har fag.
Jeg bør måske om, at der ikke er dig det begynder at bruge det her kapløg i en hjørne. Det kunne dig fire gange, det kan være meget hjælpsomt. Nej. Det skesterer ikke lige nu. Nej, jeg har flad. Okay. Ej, der er sygt mange både. Slut. Må jeg ikke gå tilbage med fladet? Gem jer med fladet. Hvorfor? Fordi jeg synes sygt mange det camper. Jeg dør ikke. Havde du fladet? Nej. Okay, for personen kan lige komme hjem der med min far. Ja. Det var far, vi jo så i dag en video til dem, man vil på officielt på YouTube. Mhm. Populær nu. En gang. Hvem er I, som ikke har? Nu dræber alle sidst. Der er en gang, at det er op på tagen dag. Den tager jeg. Hallo, hvordan healede han der? Det går han ikke. Den er i bil. Virkelig irriterende. Jeg trækker dig af det. Sådan der, jeg er dræbt. Officielt. Med han der. Okay, en skyder ham. Okay, bare en, den dræb ham. Jeg har sagt det. Bro, kill him. Det er så irriterende. Jeg så bare sniper sådan virkelig langt væk. Så yep. Prøv at se, det her var så træls. Der står bare sniper alle. Jeg køber lige nu. Bro, så må de kill this guy. Ej, jeg synes det er Jeg køber dem. Somebody kill this guy. Jeg døde. Han er en chimpanse. Ja. Ja, der er ingen gang, jeg dræber ham. Problemet er, vi har kun 4 minutter tilbage. Det er stop. Ja. Og så vil I kunne lige se mig type mega meget. Det er begyndt. At der er en anden, der står og camper med fladet. Ja, og så den enkelte måde, det var, at vi lige... Okay, de røde træer er ikke blevet taget. Jo, det er. Ja, nu er det. Jeg holder vores base sniper fri. Så jeg sniper sådan alle. Men hvis I mig B4 med 10 mere, så like og Skype. Ja, Og gør en kommentar om, hvad vi gør næste gang B. Altså, jeg vil gerne foreslå, hvad vi har lyst til at Det kan ikke være noget dumt. Ja, det skal ikke være sådan nogle brain rushes. Det er ikke noget med bag. Det kan, må godt være stiger bag noget. Ja, men der er ikke alle mulige andre brain rush spil. Nej. Ellers noget dating noget derfor. Både jeg og Timmy, vi er under under. Så det vil være... Bare så en week. Det er en børnekanal. Og det er også... Jeg aner faktisk ikke, om vi er available på YouTube Kids, men... Det ved Maja. Jeg ved ikke, om jeg er på YouTube Kids. Jeg tror... Jeg kan ikke lige her til at må være på YouTube Kids.
Det vil jeg Ikke også bruger nærmest YouTube Kids. jo, jeg har appen. Jeg har det for nogle år. Har sikkert tage videoer på dem. Jeg har set sådan 0 videoer på dem. Jeg siger bare, Mikkel ser mig på YouTube Kids, så forsøg lige at gøre en kommentar til mig. Because så vil jeg godt lige have en sagt med YouTube, og jeg giver ikke op på YouTube Kids. Jeg orker heller ikke. Jeg tror mange af mine videoer, det er lavet til børn, men jeg er lavet til børn fra 8 oppe. Jeg kommer ikke til at lave videoer til babyer. Nej. Det vil ikke være baby. Det vil ikke være baby. Så bare jeg kommer ikke til at lave videoer til babyer. De orker vi ikke. Vi orker ikke at lave det her børnevenligt. Det er børnevenligt, jo. Men vi orker ikke at lave YouTube Kids. Vi laver ikke YouTube Kids, derfor vi ser på YouTube Kids, please comment to me. Nogle kanaler er bare på YouTube Kids nogle gange, og så ved man ikke engang det. Må jeg en efter vores flag? Nej. Okay. Der er ikke minut tilbage. Det er godt noget slå. Nej, jeg løb med fladet. Jeg har dem der efter dig. Det er den 9. gang. Jeg har fag. Jeg har vundet 55 gange, som vi kan se på Ligabold. Ej, jeg sætter en trap i deres egen. Okay. Det kan se godt vinge, men vi bare fortsætter. Jeg prøver lige at give ham der løg, som har fag. Jeg prøver at sørge for, at der er nogen, der camper. Nogle åndssvage personer, som står og camper. Så jeg stiller lige nogle traps. Snart. Jeg bliver jakke. Ja. Jeg kan have det fag. Hvor er rygfag det her? Jeg har fag. Ja, men der er nogen, der har vores. Hallo, vores hold er så lort. Altså, der er folk, der står midt i battle. Som vej. Ejang B. Adopt står jeg på kamp. Ejang B, men lige præcis det her B. Det her kampspil. Red team wins. Hvor mange fag tog de overhovedet? For jeg tog sådan 9 fag. Jeg så mange fag også. Men vi kan stadig noget tilbage. Men det er... Hej. Det her lava-bæk. Men vi kan... Ja. Hej, det er for i dag. Håber, I har det godt. Hej. Hej.